Så har vi Ceci, som også er en af vores superhængste, som virkelig går godt i sporten. Han er efter Cassini Contender. Det er jo meget stærkt blod. Jamen, han kører rigtig godt for Søren, springer 1,5 meter. Virkelig super, og han laver nogle fantastisk gode afkom. Han har den bedste 4-års nu her til championatet. Så det er jo spændende. Og han avler rigtig godt. Han præger sit afkom med hans forsigtighed. Det er han også selv meget forsigtig. Og hans afkom er også meget rigeligt og nemmere at håndtere. Og de springer med meget forsigtighed alle sammen, synes jeg, det ser ud til.